Der er masser af unge også, og det er jo sindssygt at se, altså. Alle steder, vi har været rundt, så står der kids på 14 til 15 til 16 til 17 til 18 år. Og I må jo lige have været født, da den første plade udkom. Er der nogen, der er født den 4. april 1994? Er der det? Så er der 20, der råber her på en mandestemmer. Og alle de gamle, er der nogen? Er det, står I alle sammen nede bag i? Og I sidder deroppe? Jeg håber, har I fest deroppe også? Ja! Yeah! Hvad med over hos jer? Ja! Yeah! Og hvad med jer? Ja! Yeah! Og hvad så med det her, her i midten her? Hvad skal... yeah! Oh. Det bliver sværere og sværere at give slip på det her. Det var det der tag, vi kom fra, der skulle af. Det tror jeg er det næste nummer, at vi skal have det der tag af på. Lad os prøve.